Hej Trine og Mathilde. Hej. Hej. Hvad er I har uniform på? Hvad er I ude at lave? Jamen, vi er ude til nogle skolekoncerter. Ja. Og vi er ude at spille for nogle skoler, for at forsøge at få nogle nye medlemmer. Det lyder godt. Og hvorfor er vi det lige nu her? Jamen, det er vi, som Trine sagde, fordi vi godt kunne tænke os nogle nye medlemmer. Og fordi at vi har åbent hus på torsdag den 26. februar kl. 17 ude i Gardehuset. Hvor alle mulige her fra Nyborg og udenfor, de kan prøve at komme, hvordan det er at være garder for en dag i Danehofgarden. Det lyder rigtig spændende. Vi håber, der kommer mange. Ja. Ja. Godt. Hej. Hej.